1, 2, 3. Jeg fik Initiativet kommer faktisk fra Jonna, som jo er vores formand for vores handicapråd i Nordfyns Kommune. Hun anmeldte sig til Morten Andersen, og Morten Andersen har gav stafetten videre til Social- og Sundhedsministeriet. Hvilke perspektiver er der i det her for de handicappede? Jamen, der er jo det perspektiv, at vi kommer til at bidrage. Vi kommer til at give kommunen en unik mulighed for at tiltrække arbejdspladser, til at afprøve ting og til at blive specialiseret i et område, som der ikke er ret meget fokus på, og hvor der ligger rigtig mange penge gemt. Så tog vi på studietur ind i Odense, og var så ret overbevist om, at det skulle vi selvfølgelig have til Nordfyn. Men også noget, hvor vi kunne videreudvikle på, for det skulle ikke være det samme. Det skulle være noget andet, og det skulle være noget nyt. Og både Jonna og vi andre, vi her sådan lidt, det kunne måske også gøre noget i samarbejde med vores børn- og ungeudvalg. Så på den måde, så er det kommet initiativ derfra. Velfærdsteknologi har i høj grad noget med børn og unge at gøre, og jeg må sige, som formand for børn- og ungeudvalget i Nordfyns Kommune, så er jeg rigtig stolt af det her projekt. Det handler om, at børn og unge, som bliver udsat for et handicap, de har i langt større udstrækning muligheden for at gøre tingene selv, og det giver værdi for det enkelte unge menneske. Hvilke perspektiver ser du i det her Living Lab set fra din side? Jeg synes, det er meget interessant, så man kan afprøve nogle muligheder, inden man får det installeret i sit hjem, og så kan man ikke bruge det, når det første kommer. Så er det bedre besparelse at have det på den måde her, hvor man kan afprøve og se, om der er andre muligheder. Hvad ser du af muligheder i det her Living Lab Nordfyn? Jamen, jeg ser det muligheder, at vores medarbejdere og vores borgere, de kan samarbejde omkring nogle innovative løsninger i forhold til, hvordan de kan få et bedre liv. Samtidig med det, så håber jeg også på, at de iværksættere, der stiller deres velfærdsteknologiske ting til rådighed, at vi kan få et godt samarbejde med dem, måske skabe nogle nye arbejdspladser i kommunen, men også at man både borgere, personale og iværksættere, de kan arbejde sammen omkring det her teknologier, der nu er.